bare komme op. Bare virker. Ui. Ui.
Vi kan godt fornemme på jer, at I ikke er helt vågne endnu. I er ikke helt op på beatet. Vi bliver nødt til, hvis det her skal lykkes, hvis vi skal komme igennem det her som et hold, så bliver vi nødt til at arbejde sammen. Stå sammen. Være sammen. Og det bliver vi nødt til at ligesom kickstarte med en opgang. Publikumsaktivering! Mine damer og herrer, vi skal have publikumsaktivering! Jakob, prøv lige at høre dem herovre. Publikumsaktivering! Prøv lige at høre dem her. Publikumsaktivering! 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 Mine damer og herrer, for at kunne deltage i publikumsaktiveringen, er det vigtigt, at man står i en behagelig, let bredstående stilling. Tak. En let bredstående stilling. Og så gør vi lige sådan her. Bare man får en lille blod ud i de små fingerbasser. Og så tager vi højre hånd frem. Jeg sagde højre hånd frem, hvor snart kan det være? Nå, så tager vi venstre hånd frem. Den anden højre. Den anden højre eventuelt. Og så tager vi højre hånd op i luften. Venstre hånd ud til siden. Hvad er klokken så? 12. Og så den anden op i luften. Nu skal jeg kigge efter, du går stærkt. Så gør vi sådan her. Og så gør vi sådan her. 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 Og så siger vi skide godt sjov, Ramachan. Skide godt sjov, Ramachan. Og så tager vi den op langt. Så tager vi højre lappen på hovedet. Så tager vi venstre lappen på dunken. Og så gør vi sådan. Og så gør vi sådan. Og så hop. Og så siger vi. Og så skifter vi. Og så skifter vi. Og vi skifter. Og vi skifter. Og vi skifter. Og vi klapper. Så tæller jeg til en 3. Hvorefter de alle sammen råber. Høj! 1, 2, 3. Høj! Ja, men næsten. Længere til. 1, 2, 3. Høj! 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 1, 2, 3
Rap! En! Eller!